At drikke af en dåse kan være ret besværligt, og at efterlade en åbenstående dåse kan være meget risikabelt. Men nu findes Quicktop, den revolutionerende nye dåsetop, der forhindrer besværligt spild og bevarer drikkevarer både friske og fulde af kulsyre. Slut med brækkede negle, for med Quicktop åbner du let enhver dåse, og med et enkelt og let tryk forvandler Quicktop i en håndevending din dåse til en flaske. Let at drikke af og enkel at lukke igen. Når dåser efterlades åbne, bliver indholdet hurtigt fladt og ender som regel med at blive hældt ud i vasken til ingen verdens nytte. Men Quicktop har et unikt patenteret lukkesystem, der genforsejler dåsen 100%. Ingen luft kommer ind, og ingen væske eller brus slipper ud. Ja, selv hvis din dåse har stået i køleskabet i flere dage, er både friskhed og kulsyre bevaret, takket være Quicktop. Altså ikke mere spild. Børnene elsker selvfølgelig det specielle hul til sugerøret, og med det indbyggede filter behøver man heller ikke længere bekymre sig om bier og hvepse, der nu ikke længere kan komme ind i dåsen. Quicktop er praktisk for enhver, og man behøver ikke længere tvinge resten af indholdet i sig. Bare luk dåsen og nyd resten senere. Der er heller ikke længere nogen risiko for, at børn skærer sig i læberne, for med Quicktop drikker man ikke længere direkte fra dåsen. Og så kan låget i øvrigt anvendes som en praktisk kop. Eller brug låget som bordskåner. Så er du nemlig ligeledes fri for de ringe, der ellers efterlades på bordet af dukken fra en kold dåse. Og med den praktiske ring kan man til med have en dåse siddende i sit bælte. En perfekt løsning for folk på farten. Quicktop er super enkel at fjerne fra dåsen og kan anvendes om og om igen. Den er let at rengøre, og så tåler den naturligvis opvaskemaskine. Quicktop er garanteret til aldrig at lække, og man kan derfor helt uden problemer opbevare en dåse i f.eks. en køle eller en håndtaske. Så det er heller ikke uden grund, Quicktop har vundet førstepræmien som den bedste nye internationale opfindelse. Quicktop er let at anvende. Den holder drikkevarer friske og perlende, men frem for alt, så er den super praktisk. Så prøv Quicktop allerede i dag. Tag her og betal ved nærmeste kasse.